Velkommen til en nyt Let's Play af Diablo 2. Jeg er Flash, og jeg spiller videre, hvor jeg stoppede sidst. Jeg er stoppet her, hvor jeg lige kom ind i den her nye bane her. Og jeg lige hurtigt rejse tilbage og fortælle nogle tænd. Så, hvad smed den? Ja, så lige over til at lave den bagefter. Sådan. Og er ikke noget spændende noget, måske et godt våben. 3-9, og ja. Jeg synes selv, at han har gode våben her. Nå. Lige over med pinden her. Har jeg så mange gode pinder her, jo. Nu skal jeg højst også bruge, hvis jeg kommer til næste by. Så skal jeg komme nye rustning og nye våben der. Den så var god. Lige hurtigt se, hvordan den kan. Den er kære. Jeg kan også have skadet 2 mere. Det må være lidt vildere. Jeg vil bare lige den der så. Ja, til dig. Sådan. Nu er vi så bare videre sådan set. Det var ikke mere spændende til den her. Jeg ser der måske. Nej, det var ikke nogen monster herovre. Nu ser vi, hvad der er her rundt om. Ja, nogle gode gamle monster. De er bare døde af det. Så jeg laver den her om hurtigt. Den der. Er der flere monster her? Ja, der er nogle her. Vi er på den anden side, hvis de så skyder på os. Det er ikke pænt. Har du brugt noget? Nu er det bare hernede ved skulde. Lige markere sidste hernede. Op. Så er der nogen, så bare videre. Ja, han er på monster. Ja, kom her. Ah, så døde den. Kom her. Skal vi lege lidt mere. Og fuck, der er ikke mere løb, så bare nederen. Skal lige hurtigt op. Men det fylder kun, og jeg har også ikke engang nogen stor pinde, fordi da-da-da. Kommer der ikke nogen monster, jeg kan slå ihjel? Har jeg ikke nogen, måske slå nogen på monster ihjel nu? Ja, kom der. Ja, ulyder de dejligt nok, de står. Vi må sætte meget hurtigt ihjel. Meget effektiv. Nej, jeg var ikke med her. Kom her.
skal også få jeres rulle. Bare kom. Jeg sad en godt sted der. Ja. Sådan. Hold lidt mere liv. Ja, har der bare liv nu derhenne. Nederen. Det er nede om at give det område over os. Jeg siger snart level, dejligt. Så lad jeg følge level op, så kommer det videre. Den her der er rigeligt træls, men løber hurtigt tør at gøre den. Synes jeg. Lad os tage pindene. God øst, 3-7, nice. Hvordan den har 5-9, den er bedre. Fælde er der. Har ikke nogen fælde? Nø. Nå, vi skal videre. Hvor er det der? Nice. En portal. Og en hule. Og en par monster, kan jeg se. Jeg tror bare, jeg vil tage hulen med det samme vælger. Se hvad der er hernede. Så er der så meget igen i den her hule. Nu kommer de brændende her. Kom her. Det er godt det her. Og så er også noget level, dejligt. Kom tilbage i start, lover vi. Hvad var det ellers? Ikke mere, nej. Om blå flere slår mig ikke hjælp, hvis jeg ikke tager den med. Kom her. Får jeg få min løbende op igen, dejligt. Ja, der er nogle skeletter, jeg kan se. Kom her, herned. Ja, det er level dejligt. Kom her. Smadre, smadre, sklold. Jeg smide. Ej, hold lige hurtigt tilbage igen for at få selv mine tænder. Det er med det samme. Sådan. Og jeg vil... Jeg får min nye orm. Jeg kan få den der evne der, det er, hvis jeg husker rigtigt, en angrebsevne, så jeg forvandler mig selv, så får jeg den der angrebsevne der. Eller den, den ser også god ud, gør den. Jeg tror lige, jeg prøver den her. En ny orm. Se hvad den kan. Jeg kunne ikke det. Ej, den var okay. Ej, han truller sig. Jeg truller. Det er jo så meget værd, at det er nogle rinde af dig. Så har du fået det selv det sidste her. Så har du lige på at se noget. Det er nogle gange, hvis jeg bruger dem her, jeg får nogle par evner herinde låst op. Eller opgraderet. Det låser ikke i det tilfælde her. Jeg ved ikke om det er brændt til min mand, tror jeg ikke engang det er. Nå, jeg har en god pinde, vil jeg jo i banken med.
Og min kiste. Og så er de sikre. Og så synes jeg bare videre. Nu døder den højst synlig nu, den der, fordi jeg laver en ny en. Hvad er forskellen, vil jeg gerne lige vide. Skader til 7-8, og den skader. Se, hvad så der. Skader den ikke noget. Jeg tror ikke, fordi den skader det helt store. Den har sikkert lidt mere liv, men det er lidt mere liv. Den er dyr at lave af den, men vi må se noget. Nå, vi skal nok se, hvordan han kan. Håber, han kan noget godt noget. Der. Vi skal bare videre, sådan set. Åh, hvad er den ting, vi har her? Så, videre. Jeg spiller på, hvordan den orm kan. Håber, den er bedre. Så kan jeg komme nogle modstandere, så kan jeg prøve den af. Ja, så er der en vej her først. Så jeg kan prøve den af, og så kommer der ikke noget. Hvor kommer det? Hvad laver den lige der? Konkurrerne æder menneskerne. Lækkert. Kom den også noget, eller hvad? Lækkert. Nå. Nu er jeg ikke med her. Kommer der nye tænder, eller hvad? Nu vil jeg se. Lækkert at vide. Nå, videre. Sådan. Ormen giver mig liv, gør den. Nice. Så hver gang den æder ind i de mennesker, så får jeg mere liv, gør jeg. Dejligt. Det røde kommer rundt om mig, det er hver gang ormen æder ind i de mennesker der, så får jeg liv, gør jeg. Det er bare dejligt, der er. Dejlig evne, så... Jeg vil ikke tage liv, hvis jeg kæmper, sådan set. Hvis jeg bliver død, så kan jeg selvfølgelig tage det. Men jeg vil ikke koncentrere mig så meget på det i første omgang. Åh, del 2 af hulen er vi lige kommet til. Så lige hernede, se hvad. Ja, der er selvfølgelig nogen hernede. Ja, det er bare rundt lidt. Det er også det, der var hernede. Kom her! Det, så går jeg ned i næste del af hulen. Lalalala, er der ikke nogen? Jo, kom ikke. Det kommer fandme rende den her gang. Kom her. Der er flere af jer. Kom bare. Selvfølgelig er du tør for løben igen. Jeg vil lidt plads hernede, gør jeg. Og jeg synes, jeg finder mange gode ting her rundt om nu. Hvad var det? Jeg skal lidt smadre. Skal ikke have. Lalalala.
Og beatet heller ikke her. Var jeg ikke med hernede? Der var en eller anden smadende rind. Helskede så. Hvor det er en monster for mig. Var ikke mere. Skal bare videre. Den gamle nar kan ikke give mig noget. Magisk kist. Gamle nar. Det lort sgu her. Der var de. Ja, der er ikke mere hernede, så vil jeg sådan bare smutte op igen. Det er ikke alle, som siger småt gode tænder. Og små gode småtænder. Nu skal vi så bare op igen. Det er sådan set det sidste, vi mangler. Så er jeg færdig med den her hule her. Det gik sådan set meget hurtigt, den hule her. Den var ikke så stor, som jeg regnede med. Og om der klik på den her, men fail. Det er ikke mere, jeg skulle forvandle mig. Og jeg har mistet to ulve nederen. Jeg kan godt ikke få ulven igen. Han gider heller ikke give mig noget. Så ser vi. Var der noget her noget til? Det var også tom. Nu skal bare op igen. Altså, jeg har ikke mere plads på mig. No. Men det var det, vi kunne nå i det her let's play. Jeg er der flag, så er det mit let's play, at jeg er på 2.